Han står så helt generet. Christensen, flyt dig. Hvis du var til mænd, og jeg var til mænd, så tror jeg sgu, jeg var til at vi skulle have kæreste efter i dag. Ikke verdens bedste fodboldkamp. 3. hjemmekamp, hvor vi holder målet rent. Og så får vi et billigt straffespark, siger nyhedsmedierne. De siger, den var uden for feltet. Men det tager jeg med. Hvad siger du til kampen? Jeg synes, at jeg synes ikke, det var nogen dårlig kamp. Det synes jeg faktisk ikke, det var. Men det kan godt være, at det var bare fordi, det var så koldt af i Frøsland, det ved jeg ikke. Men jeg synes faktisk, at vi spiller en rigtig god første halvleg og skaber et hav af chancer. Men desværre lige på det, så selvfølgelig er det jo ikke et sandkasthold, vi spiller mod. Så de fik selvfølgelig også ændret lidt i pausen, og de kommer lidt stærkere ud til anden halvleg, hvor vi skal lige finde os selv. Men så synes jeg egentlig også, fra midten af anden halvleg, at vi begynder lidt stille at tage over igen, og har egentlig også chancer til at score flere mål igen i anden halvleg. Og med hensyn til straffesparket, så har jeg set på tv, og der er ikke skyggen af straffespark. Og der har heller ikke været frispark, hvis der er viden på feltet eller noget som helst. Så den tager vi med fra Anders Hermansen. Så er jeg husker, jeg har været med som artist i 14 dage. Sammen med det til 6,5 minutter spilletid, tror jeg. Jeg kan sige 10. Vi mødes midt på at sige 8. Ja. I har fået lov til at spille med Kronvilje og Rommedal i landsholdslejren. Er det så, jeg sparker lidt ekstra til dem, når de kommer i nærheden, eller har I luret lidt på dem, for de har mildt pakket væk i dag, så nødt til? Jeg har jo ikke været i nærheden at spille over for dem, kan man sige. Heller ikke der, så det er jo begrænset, hvor meget nærkontakt jeg har haft med dem, men de var heldigvis bedre i landskampen, end de var i dag, og det var da helt klart vores fortjeneste, synes jeg. Så de blev pakket godt ned, og ja, man kan sige, Deli, han plejer at være ham, der skal ligge og lave afleveringerne dybt og stikningerne, men det var der ikke rigtig noget af i dag, så i stort set til forsvaret. Er der nogen, der har nogle spørgsmål, mens jeg lige står og finder på flere heroppe? Hvornår laver han 4 på stribe i en kamp, bliver der spurgt om? Det sker ikke. Der er en fingerforening stribe trøjen nede bagved min kasket på. Nu spiller du 90 fejlfri minutter i dag, så lad mig tage et eller andet tidspunkt. 5 minutter før Portugal-kampen slutter, hvad sker der der? Hvad snakker du om? Det ved jeg ikke, det har jeg fortrængt. Håb og håb. Jeg tror, der er en lille pur, der sidder med en finger. Det er ligesom at være tilbage i skolen nu. Jamen, jeg synes ikke klart, det var en 8'er. Altså, jeg synes, vi leverer en rigtig, rigtig fin første halvleg og holder dem fra chancer. På den her, det er det frispark, jeg havde lidt i overtiden. Og ja, hvis vi er lidt skarpere, jamen, så laver vi vel 2-3 mål i første halvleg, og så har det været lukket. Men jeg synes, det er helt klart, det var en god kamp og et flot 8-tal. Der sidder en flot heroppe i barn, der har spørgsmål. Jakob, hvad synes du om opbakningen fra tribunen her i dag? Det var måske det eneste, der haltede lidt, men altså... det må man jo engang leve med. Men, nej, selvfølgelig, jeg synes, der var en sindssygt god stemning igen i dag, vil jeg sige. For jeg synes også mod Horsens, synes jeg også, at der var en god stemning. Og det synes jeg, det var flot på en kold mandag aften, hvis man kalder det. Og ja, det var mandag mod Horsens, ikke også? Men jo, god opbakning, også dejligt, at der næsten var 10.000, så satser vi på, at vi lige kommer over de 10.000 næste gang. Så det må jeg gerne lige sprede et budskab om. Det tror jeg går, det er selv som vi spiller på siden. Rasmus Fyn. Kan du mærke forskel på tilskuerne fra du kom og til i dag? Nu bliver bedre og bedre. Ja, det er noget forskel fra jeg kom til i dag. Nej, kan du mærke forskel på tilskuerne fra du kom og til i dag? Ja, det kan jeg da godt. Men
det skyldes jo også, at resultaterne er bedre end om. Nå ja, men altså, det kan godt være, at det ikke bør være sådan. Altså også spillere, vi så jo gerne, at der var lige god opbakning hver eneste kamp jo. Men sådan er det jo ikke, det ved man jo også godt. Altså, der kommer altid flere tilskuere, og der er altid bedre opbakning, jo bedre det går. Altså sådan er det jo, altså. Og det er selvfølgelig også en stor kamp i dag mod Brøndby. Det plejer som regel også at trække nogle lidt flere, men jo, det er helt klart forbedret, og det er vi rigtig glade for. Er der flere, der har spørgsmål? Eller skal vi bare sende Jakob hjem? Skal vi lige tage et sidste spørgsmål fra Fyn dernede bagved? Jeg tror ikke, han bliver skarpere. Nej, Han har scoret en, det må der Peter, blive. Peter, nu må du snart finde på noget. Tag imens. Det er sgu langt op. Det er standard. Jakob. Ja.